her, den dukker så op, og den hedder Jørgen Mere i min fritid. Den er fra 1949, og har besøgt Cornelius. Og der følte jeg virkelig som at få 10 måder håndklæder og smidt lige i hovedet. Altså, den er så så politisk ukorrekt. Jeg tror ikke, at der er noget dårligt men med den. Jeg tror simpelthen bare, at Jag har tänkt på att det kan vara lite